Wie, klar. Primært i Jylland, det der har vi ikke noget af. Det, der ligger et par butikker på Sjælland, og hvis, ligger vist en enkelt i Jylland, men den er overhovedet ikke. Og der vil jeg tilbyde et bredt udvalg af forskellige ting med det gotiske. Også det lidt sjove ting, pyntegenstande osv. Og der skal være fokus på kunderne selvfølgelig, og kvaliteten og prisen. Fordi der er meget stor forskel på kvaliteten, især på station. Dem, der ikke er så gode, de sidder rigtig dårligt, og ja, det er fuldstændig til noget værd lort, så skal man ikke bruge det på. Min strategiske beslutning, det er at muligvis at starte Kolding, som noget af det første. Der er stort, der er rigtig mange mennesker i det miljø, som vil sætte pris på det. Og når muligvis også min job, så op i Norge eller andet eksempel, eller når folk på Fyn også har mulighed for det. Og efter 5 år, jamen, så er vi måske videre til Odense. Det kommer så meget an på, hvordan det hele det kører. Og mit mål, jamen, det er i 2016, at der skal den åbnes helst. Medbørnsjob. Og ja, det er lidt en gensættelse før. Og så skal der være større salg i Danmark efter de 7 år, for vi har ikke ret stort salg. Det er primært for udlandet dag, man bestiller. Det er meget nemmere at gå ned i en butik og prøve det, end at bestille over hele, for du aner ikke, hvordan det sidder. De vejledninger med mål osv., det er jo ikke altid til lige ting sammen. Og mine politikker, det er, at de ansatte, de skal kende vores produkter. Det er rigtig vigtigt. Så det bedste får den bedste service. Og så skal der være nye anderledes produkter hver måned. Så det er lidt sjovere at komme ind, så man får flere kunder end hele tiden med menu også forhåbentlig. Og så er det elegant, så er det elegante og gotiske indretning her. Jeg går efter med sorte lysekroner og ja. Og så er det bedste priser, skal jeg også have. Det kan være en dyr fornøjelse at gå med den tøjstil. Og de ansatte, de skal selvfølgelig også, deres tøj skal passe til, om det er, det behøver selvfølgelig ikke at være deres normale stil til hverdag, men så regner jeg med, at så bliver der lagt tøj ud til dem, som de kan have på for arbejde. Selvfølgelig vil det være optimalt, hvis de nu har samme stil. Og så skal det så ordentligt og ryddeligt ud. Jeg kan simpelthen ikke klare, hvis det ruder. Der skal være orden til dem. Når jeg selv er på arbejde, jamen så er jeg perfektionist. Det kunne vi lide. Og min svaranalyse. Ja, vi kan starte med de indsatte. Min stærke side, det er aktiv og engageret ansatte. Jeg regner med at selv starte med det. Og så forhåbentlig få nogle rette mennesker i nogle store butik at starte med. Så der regner med mig selv og nogle måske en enkelt mere. Og så selvfølgelig, at jeg selv har stor viden for produkterne, at jeg virkelig elsker den tøjstil, og det sociale, der også er ved det. Og min svage side, det er jo, at det er helt nyt, og jeg aldrig nogensinde har prøvet at opstarte en virksomhed før. Og heller ikke rigtig kender nogen, der har gjort det. Og så med nogle begrænsede omsætninger. Det er jo lige penge, der er en træer. Og eksterne forhold, mine muligheder, jamen, det er, at der ikke er nogen i Jylland, stort set på Blåen i Jylland, og heller ikke på Fyn. Vi alle sammen ligger i hovedstadsområdet, og det er jo lidt langt for os andre at tage. Og der er rigtig mange, der efterlyser. Rigtig mange her i Sydjylland, som efterlyser flere af den slags butikker, hvor vi ikke bare skal købe over nede hele tiden, eller tage hele vejen til Sjælland. Og truslerne, det er der en stor handel på internettet, og rigtig mange konkurrenter på Sjælland. Og det er sådan nogle af de produkter, jeg er mest glad for. Det er til Alcatraz. Det er mest deres kursage, som jeg er helt vild med. De er ikke specielt dyre, men det er virkelig høj kvalitet. Det koster omkring 350-400 kr.
så alt det makeup, som jeg primært kun kan lide med smykkerne, fordi tøjet det er rimelig kedeligt. Alt for enkelt for mig. Men smykkerne er helt fantastisk. Det er sådan en ring, det forestiller jeg. Melanie troede, det var et billede i går. Så. Og så til sidst, Goleska, som en af mine favoritkjoler, ejede på et tidspunkt, min ekskæreste stjal den. Jeg ved ikke hvorfor. Men det er så lidt dyrere mærke. Den koster omkring 750 kroner, bare en kjole. Men også virkelig høj kvalitet med corsage på oven og bred underlinje.